Velkommen tilbage til Krimi 5, til et sjældent indblik bag murene i det, der af mange bliver betragtet som Danmarks farligste fængsel. Det ligger på Politigården i København og har det absolut højeste sikkerhedsniveau. Og det har det, fordi at fængslet rummer nogle af landets farligste fanger. Det er her bandeledere og dobbeltmordere deler adresse med flugttruede fanger og særligt grove eller voldelige forbrydere, som vil angribe betjentene. Det er første gang, at et tv-hold har fået lov til at følge arbejdet i højrisikofængslet, og når størstedelen af betjentene i reportagen har valgt at medvirke sløret, er det fordi, de frygter for egen sikkerhed og derfor ikke vil kunne genkendes. Politigårdens fængsel. Her i denne lukkede gård i midten af København sidder 20 af Danmarks farligste kriminelle. Kriminelle, som ingen andre fængsler i Danmark kan håndtere. I celler på bare 8 kvadratmeter sidder bandeledere, voldsdømte og terrorister bag tykke mure uden udsigt til andet end himlen. Udstyret med knipler, peberspray og overfaldsalarmer våger hold af 5 betjente over de indsatte døgnet rundt. Og intensiv videoovervågning sikrer, at ingen slipper hverken ud eller ind uden deres tilladelse. Ingen andre steder i landet er der lige så mange betjente per indsat som her. Klokken er 6:30, og Lars Andersen er på vej på arbejde. Det er Lars. Ja, værsgo. Tak. I 8 år har Lars været ansat i Kriminalforsorgen, og de sidste 3 år har han arbejdet som fængselsbetjent på Politigårdens fængsel. Jamen, jeg har det fint med at gå på arbejde, og jeg kan faktisk glæde mig til, når jeg skal på arbejde. Det er et godt job, og det er meningsfyldt, og det er også tit spændende. Dagens første opgave for Lars er at vække og kontrollere de indsatte. Et øjeblik efter kommer der morgenmad rundt, og hvis fangen på det tidspunkt ikke er fuldt påklædt, er der ingen servering. Godmorgen. De indsatte har en meget stramt styret hverdag, når de er anbragt på Politigårdens fængsel. Personalet bestemmer, hvornår de skal i bad, hvornår de skal på gårdtur og hvornår de skal til kondi. På Politigårdens fængsel er der altid 5 betjente på vagt ad gangen. Det kræver en vis fysik af de ansatte, og for at sikre, at voldelige indsatte kan overmandes, må der kun være én kvindelig betjent på vagt ad gangen. På morgenmødet kommer en melding om, at endnu en voldelig indsat skal overføres til fængslet. En indsat, som har været ophidset og slået efter personale, som vi forventer skal herind og sidde. Han er kendt for at være voldelig. Han er kendt for at være meget truende over for personalet. Så derfor tager vi ham herind. Fangen, der er på vej, har forbindelse til gerningsmændene bag drabet på den 19-årige italienske turist Antonio Cora, der i 2003 bliver stukket ned med kniv på Blågårdsgade i København. Han dør dagen efter af sine kvæstelser, og drabsmændene bliver idømt udvisning til Tyrkiet. De 2 udviste er henholdsvis bror og fætter til den nye indsatte fra Vesterfængsel. Her er den indsatte gået amok og raseret sin celle, fordi han har fået at vide, at hans fætter har slået hans bror ihjel hjemme i Tyrkiet. Da mødet slutter, kan de indsatte komme i bad. De ringer på klokken for at melde sig klar til at blive eskorteret frem og tilbage mellem toilettet og deres celle. Er du ude at have et bad? På Politigårdens fængsel er der aldrig mere end 1 indsat ude af cellen ad gangen, og af sikkerhedshensyn er betjentene altid minimum 2, når de går rundt til de indsatte. Ved at der er 2 betjente, der altid åbner til den indsatte, så undgår man også, at den indsatte kan presse en enkelt betjent til at medbringe ting, mobiltelefoner, narkotika i fængslet, enten ved bestikkelse eller ved at true den enkelte betjent. Det vi har her bag mig, det er så gitterporten ind til gården, hvor Politigårdens fængsel ligger. Og der kan man kun komme igennem, hvis man er personalet oppe i fængslet er kendt, eller de ved nøjagtigt, hvilken aftale man har. I fængslet? Det er Lars, må jeg komme ind? Ja, værsgo. Her har vi en elevator, som kun kan betjenes med en nøgle. Og den nøgle forekommer kun hos personalet, der er derinde. Så når man møder om morgenen, så venter man her, og så kører de elevatoren ned. Den er styret opfra. Herinde kan du heller ikke styre den, hvor at du skal hen. Det afgør de også. Hvis man skulle få den tanke at flygte, er det jo ikke muligt, medmindre man har en nøgle. Men selv hvis man har nøglen, har vi muligheden for at styre elevatoren centralt, så vi kan blokere den. Og du kan heller ikke med de nøgler, vi har, komme ud igennem den sidste dør dernede.
Det er Jakob. Dagpræg. I kører 5 minutter med ham, så tager vi imod ham. Altså for at blive overført til Politigårdens fængsel, udover at være bandemedlem eller rocker, så skal man flere gange have optrådt truende over for medindsatte eller personale. Du kommer med her. Da den indsatte han bliver overført fra Vestre Fængsel, er der et transporthold med ham. De er cirka 4 betjente, der vælger at transportere ham, for det han tidligere har fået ud i vold mod fængselspersonale. Hvis du lige vender dig om, så tager jeg lige din håndjern af. Jeg står forrest for at styre visitationen og have den første kontakt med den indsatte. Har du noget i lommerne? Nej, kig på, når jeg tæller til dig. Du har ikke noget? Så tager du alt tøjet af, så vi kan visitere det. Dem der tager du også lige af. Du tager dem helt af og giver dem til behov for det. Der ligger et tæppe der, du kan tage omkring dig. Har du nogle spørgsmål? Hvor kommer jeg ind i selv? Lige så snart jeg vurderer, at du er faldet helt ned, så får du lov til at komme op på en celle. Hvad fanden har jeg det gjort? Det er de ting, du har lavet på Vestre, der er grunden til, at du bliver overført hertil. Ja, så kommer jeg herind og skal sidde i det der fucking hvide celle, eller hvad? Ja, du kommer fra en mail til næsten, og så fortsætter vi dig lidt her. Jeg vil lige have tid til at vurdere dig, hvor lang tid du skal sidde her, og så kommer du op. Og lad være med at rive brandalarmen ned. Gør jeg kraftedeme. Ja, så tager vi den derfra. Ved at gøre det, men hvis det var med det, jeg vil gerne på toilettet med fucking lydunger med. Det er fucking med mig hele vejen med. Fuck jer med. Hvad vil I gøre med? Ja, vi vil ikke gøre ret meget. Anden end lad dig blive her. Stå og bander min bror Koran hele tiden med. Fuck jer med. Det er fuck Bibelen med. Ja, vi går ud. Fuck jer med. Hvor mange vagter er I ikke med? Min bror er lige død med. Fuck jer med. Kan I gøre det værre for mig med? Bare luk den fucking dør. Held og lykke med det. Episoden med den nye indsatte vurderede jeg, at han ved ankomsten var så hidsig, at jeg ikke ville lukke ham op på hans celle, men jeg traf beslutning om, at han skulle forblive i den observationscelle og vurderes nærmere. Politigårdens fængsel bliver i det danske fængselssystem brugt til at overføre indsatte, som er særligt styrende eller farlige over for andre indsatte, eller over for fængselsbetjentene, eller fordi man frygter, at de vil forsøge at flygte. De indsatte kan sidde der i op til 3 måneder, eller indtil det er sikkert at føre dem tilbage til deres oprindelige fængsel. Flere af Danmarks allerfarligste kriminelle har afsonet perioder af deres straf på Politigården. Tidligere indsatte tæller blandt andet PP, der afsoner livstid for 3-dobbelt drab. I en lejlighed i Brøndby Strand skød han 2 mænd og en gravid kvinde. Kvinden overlevede med en hjerneskade, men barnet døde. Siden sin fængsling har han gentagne gange overfaldet fængselsbetjente. T.A., kendt som Torturbødlen, har også siddet i fængslet. Han fik sit tilnavn efter flere ekstreme overfald, hvor han blandt andet hængte et af sine ofre op i kroge og torturerede ham med brændemærker og elektriske stød. Under en fangetransport truede han en fængselsbetjent med en savtakket kniv og var derefter på fri fod i 9 måneder. Den 27-årige YS, dømt for vold og røverier, udløste en af de alvorligste episoder på Politigårdens fængsel. Han var dømt til udvisning efter endt afsoning, og dagen før sin afrejse gik han amok. På et tidspunkt, da vi havde den anordning, hvor vi havde kæden på, der var der en indsat, som prøvede at trække en kollega ind på cellen. Og den kollega går så væk for ikke at blive trukket ind på cellen. Og så benytter han lejligheden til at slippe ud imellem dør og karm. Han er meget voldsom og er rigtig rød og slår rigtig mange gange. Og man kan se på overvågningen, at de slag, han bliver tildelt på rygstykkerne, dem agerer han stort set ikke ved. Så det første, da han har fået rigtig mange slag, og personalet ligger ned over ham, at han til sidst vælter af, og de får påsat håndjern og får ham taget ned i sikringscellen og fastspændt. Siden da har vi så fået det her system, hvor vi kan kommunikere med den indsatte til, at han skal komme hen til døren og komme frem med hænderne og få håndjern på.
Og mens han så får håndjern på, så er døren enten lukket, og vi har også denne her, som hvis vi bare skal tale med dem, at vi kan slå ud og sætte fast i karten. Lige nu sidder der også flere højt profilerede bandemedlemmer og terrordømte i cellerne, men af sikkerhedshensyn må Krimi 5 ikke fortælle hvem. Belært af erfaringerne har fængslet udstyr til at bekæmpe de farlige indsatte, hvis situationen opstår. Hvis de har skarpe genstande, det kan være vinduet, de har smadret, det kan være en tv-skærm, de har smadret og taget ting derfra. Det kan være stolben, de har brækket af, som så bliver spidset på den måde, de flækker på og kan bruges til stikvåben. Der er ingen grund til, at jeg får et bordben i maven eller noget, hvis jeg kan undgå det. Det får hverken den indsatte eller jeg noget ud af. Og vi vil hellere tage den tid, det tager, og så være folk nok og have det rigtige udstyr på, inden vi trænger ind. Og det er også sådan, at vi har mulighed for at gasse. Gassen i flaskerne er tåregas, som betjentene bruger til at pacificere de voldsomme indsatte. Og når vi gasser, så bruger vi i hver sin ende af døren, så man ikke kan holde for hullerne samtidig. Ellers så sætter de bare en finger på hullet, og så kommer gassen ud til os i stedet for. Vi har handsker med sådan noget kælver på fingerspidserne. Så har vi vores vest herovre, som er en stiksikker vest. Og de er forholdsvis tunge. Herinde der har vi hjelmene, som er de samme, som I selv og politiet bruger. Mens Lars forsøger at danne sig et overblik over dagens begivenheder, har Jakob vurderet, at den nye indsatte er faldet så meget til ro, at han kan overføres til sin egen celle. Jamen altså, frustrationen hos den indsatte er selvfølgelig forståeligt, for det hans bror lige er død. Og der vil selvfølgelig være en masse indestængt had til de gerningsmænd, der nu har slået broren ihjel. Jeg forstår ham ikke. Jeg kan ikke forstå ham. Hvordan han kunne se min bror i øjnene og skyde ham. Med sine bare 18 år er Yusuf Turan Kilic en af de yngste indsatte på Politigårdens fængsel. Han afsoner domme for mange forskellige former for kriminalitet. Vold, tyveri, kørekort, indbrud, hvad fanden jeg nu ikke ved, men der er så mange brandstift, sådan langt ud ting. Jeg fortryder det nu, men jeg kan se nu, at jeg skal blive bedre menneske, når jeg kommer ud. Jeg har min far, min mor og min lillebror derhjemme stadig. Det har været meget stressende, man. Fucking stressende. Det er stof. Jeg prøver at lade være med. Jeg prøver at blive bedre menneske. Det vil min bror sikkert gerne have, at jeg skulle være. Jeg kan da se nogle ting nu, at jeg skal ikke ryge noget has mere. Alt det, der skete, det er på grund af hasen, kriminalitet. Alting fra barndommen, forstår du? Jeg har lært det ting fra min bror. Hvad jeg ikke har lært fra min bror. Jeg ved ikke, jeg har ikke haft nogle gode tanker om. Jeg har altid været negativ. Men nu kan jeg se, at jeg skal være positiv for nu. Det går ikke til at være negativ. Man skal også være... Jeg ved ikke, man skal være bedre menneske. Man skal respekt over for folk. Selvom de... Nu siger jeg det. Selvom de er dårlige mod en, alligevel så bare prøve at være en bedre menneske. Jeg prøver at være en bedre menneske. Jeg prøver så godt jeg kan. Selvom den nye indsatte Yusuf nu er faldet lidt til ro, skal han stadig mandsopdækkes. Som på mange andre celledøre hænger der også her et skilt, der fortæller, at han kun må lukkes ud i følgeskab med minimum 3 betjente. Metalbestik kan bruges som våben, og derfor må Yusuf kun udstyres med kniv og gaffel af plastik. Klokken er 22, og dagen er ved at være slut for Lars. Overfaldsalarmen, staven og resten af udstyret bliver lagt tilbage. Jeg råber op, når jeg skal ud. Hej, hej. Der er jo situationer herinde, hvor stemningen kan være meget anspændt. Og det er sådan en fornemmelse, man allerede har, uden at man ved det, når man møder ind på arbejde. Når det virkelig bølgerne går højt, så kan det være nogle dage, hvor man er anspændt, og man er træt på en helt anden måde, når man kommer hjem. I cellen kan Yusuf se tilbage på sin rute til Danmarks hårdeste fængsel, og den pris, han nu betaler for at have opført sig voldeligt. Der var stressende, mand. Fra Horserød til Hillerød, fra Hillerød til Vesterfængsel, fra Vesterfængsel til Politigården. Prøv at se, hvor jeg endte.
Politigården, det nok er det værste sted, jeg har været. Min bror har selv været politigården, så... Ja, jeg håber bare, min bror, han er i himlen nu. For tiden er det sådan, at når man går hjem, så har man i hvert fald haft en rolig arbejdsdag. Men man ved også, at i morgen kan det være vendt. På Politigårdens fængsel står der altid et par celler klar til akut modtagelse af farlige fanger fra andre fængsler.